Hvem husker studenterne årgang 2011? Jeg er fucking nervøs. Nej, vi kommer til at være den årgang, som man kommer til at tænke tilbage til. Nå jo, der var hele det kaos. På en dag, hvor konsekvenserne af coronavirusen nu for alvor begynder at vise sig her i vores del af landet. Også afgangselever på gymnasielle uddannelser og erhvervsskoler må nu komme tilbage på deres skoler. Så er det nu, Thijs. Sidste eksamen, første eksamen. Vi ved jo, at det her nok kommer til at betyde en større eller mindre økonomisk krise, og nu bliver vi studenter, og vi skal jo ud og have arbejde, eller nogle af os søger selvfølgelig uddannelse, sabbatår, hvad ved jeg, ud at rejse, det kan vi heller ikke jo. Så det er ret interessant at tænke på, hvordan det påvirker en. Der er 10 minutter til at skære. Jeg kan mærke lige nu, der er det værst. Lige nu, der er sådan, prøver at læse, hvad der står her, men det er sådan, det ikke kommer ind i hovedet endnu, så jeg er bange for, at jeg får sådan en blackout. Mange mennesker har lige pludselig nogle meget stærke holdninger til politik, når det kommer dem så nær ved. Det har man ikke normalt. Jeg er bare genialt, jo. Kan vi ikke bare gå i gang nu? Altså, der er ingen grund til at sidde ud, men jeg har allerede mødt til en så ordentlig lærer. De sidder bare den og venter på mig lige nu. Almindelige arbejde på en taxation, sådan en løn. Der fik jeg virkelig at se, hvad mange mennesker i Danmark havde at sige om coronasituationen. Jeg er fucking nervøs. Altså, hvordan kan man være så sur på Mette Frederiksen, at man tænker, hey, dig der er Thijs, 19 år gammel, du skal da bare have at vide, hvor stort et svin du er, fordi du prøver at beholde dit job. Er det nu? Så er det simpelthen nu. Det at blive student kan man se på mange måder som en religion. Det er noget, som man skal, gøre noget på en helt bestemt måde, og man kan ikke undvære at gøre det på den måde. Det er godt nok. Vi bliver studenter, og vi får vores uge, og vi kommer ud og kører studenterkørsel og feste, og så kan det godt være, at der ikke er en bytur på den anden side, men hey, vi kommer ud og kører. Det er mig nærmest.